Goddag og velkommen til Champs. Her der tager vi det jo stille og roligt. Selvom at det er afslappende, så kan man også godt fyre den lille smule af, og det gør vi her. Det er byens eneste bar. Åben til klokken 2, og der er live bands flere gange om ugen. Champs er delt op i 3 byer. 1650, 1750 og 1700. Alle vores lejligheder befinder sig i 1700, og det er det, vi ser her. Ja, det her det er jo så udsigten for de fleste af vores lejligheder hernede. Hvor du kan se, at de har stort set alle sammen altan mod den sydvendte, hvor der er dejlig bjergudsigt. Ja, her i Champs, der kører vi jo ned i børnehøjde. Og det her, det er området, hvor du kan slippe børnene løs og lade dem lege på fuld hammer. Det er centrum af Champs skiområdet. Det er her, du kan komme ned og få noget at spise. Det er her, du kan lege i parken. Og det er her, børnene de kan lære at stå på ski. Men det er den lille by, så er der kun én købmand, og der kan du komme til at stå i kø. Men du kommer aldrig til at stå i kø her. Det er et hurtigt system. Du kommer hurtigt rundt i området.